Det er ligesom, når man skal koge suppe. Man kan enten bruge 14 dage på det, eller man kan købe en makketærning. Det her, det er en makketærning af fjern og rosen. Man tager en bog på mange hundrede sider og skal koge ned til en forestilling, som maks tager en time. Det har været vigtigt at finde nogle udtryk, som gjorde, at man tydeligt kunne se forskel på de forskellige lande, samtidig med, at vi spillede ind i hele temaet omkring landstævnet i år, som har noget med genbrug at gøre og ressourcer og sådan nogle ting. Så derfor har vi arbejdet meget målbevidst med at bruge genbrugsmaterialer. Vi har samlet stof og tøj ind fra beboerne i Svendborg og omegn. Og det er jo fordi, at en af de største ressourceproblemer, vi har lige nu, det er faktisk tøjproduktion. Så derfor så det at genbruge stof, det har betydet rigtig meget. Og det har også været noget, jeg har tænkt ind i scenografien fra starten. Det der med, at vi skulle samle ting ind, fordi jeg ville gerne have forestillingen, den havde et spor af Svendborgs DNA. Altså tøj, vi har gået i, tøj, vi har brugt. Det her, det er et rigtig godt eksempel på Svendborgs DNA. Fordi det er nogle skørter, vi har lavet til nogle springgymnaster, som skal være med. Som nogle frivillige sydamer har været med til at sy. Og som er syet af alle mulige stofrester. Og det var simpelthen så sjovt, fordi da vi sad og gjorde det nede i biblioteket her for nylig, så er der en, der siger, ej hvor sjovt, sådan en kjole havde jeg også, da jeg var barn. Og en anden siger, ej hvor sjovt, sådan en havde jeg, da jeg blev konfirmeret. Og det er jo der, det begynder at blive sjovt, at man tager nogle lapper fra forskellige menneskers liv, og så sætter man dem sammen. Og vupti, så har man et kostyme. For eksempel prinsessen, Ea hedder hun, som kommer over fra Fuglelandet, hun har jo også et skørt, der er lavet af stofrester. Fordi hun bærer jo også byen med sig, og sin fortælling, og sit folk, som hun prøver at redde. Så derfor har hun fået små bidder af de andre, som hun har på sit skørt. Fordi hun er jo ligesom deres håb for, at der kan ske noget nyt. Der skal være nogle kærlighedsduetter. Der er 30 par, som skal danse, og pigerne skal have hvide skørter på. Og vi har syet nogen. Her er et eksempel. Det er et meget, meget enkelt rundskåret skørt med en elastik i for oven, og sådan, som de kan danse i. Men der er en historie om de her skørter. Og det er, at jeg har samlet laner ind, og det gør jeg stadigvæk. Alle lanerne har der enten været drømt om sex, eller været lavet sex på. Og det synes jeg jo er ret sjovt, at man har nogle kærlighedsduetter, som handler om nogen, som er forelskede og som har haft noget sammen, men nu er de jo sådan nogle 6 meter høje dukker, og det er sådan lidt kikset, hvis man ser dukkesex på havnen. Men for mig, så kan jeg godt lide, når der er sådan en historie nedenunder historien. Så en ting er det der med, at det er pæne hvide skørter, man kan godt se dem som pæne hvide skørter, vi kunne bare have købt noget hvidt materiale, men jeg synes, der er noget fantastisk over det der med, at de danser kærlighedsduetter i noget, som der er nogen, der i det mindste har drømt om noget uartigt på.